Hvis der skulle komme et menneske forbi, skrevet af Thomas Korsgaard, indtalt som lydbog af forfatteren selv. Det var som om døden sad i mig, selvom jeg ikke var ret gammel. Den var altid med mig på en måde. I starten havde jeg slet ikke set et menneske dø, men en lille dreng ved både alt for meget og næsten ingenting om døden. Jeg tænkte på, hvad der ville ske, hvis min far døde i morgen. Som om døden var det eneste, der kunne ændre på det hele. Hvis min far døde i morgen, tænkte jeg, men så blev jeg ramt af en kolossal tristhed, der satte sig fast i maven og brændte som sult. Man må slet ikke tænke den slags. Alligevel blev tanken ved med at vende tilbage. Hvis min far døde i morgen, ville jeg holde en tale i kirken. Der er en god akustik i kirker, men jeg vil nok være den eneste, der gjorde det. I min familie er der ikke rigtig tradition for taler ved store begivenheder. Sidst nogen forsøgte var til min fætter Arnes bryllup. Han skulle giftes med Dag en pige, han havde hentet med hjem fra en rejse til Thailand. Da hun slog en teske mod glasset for at klare evig kærlighed og troskab til sin husbund på en blanding af sit modersmål og et gebrokken engelsk, blev det hele saboteret af min farbror. Han rejste sig fra sin plads ved bordet og råbte skål, før hun overhovedet var kommet i gang med at sige noget. Der kvitterede vi at krydre maden så stærkt, når min farbror og hans kone Jonna besøgte dem i det efterfølgende år, at det blev grundlaget for en opløsning af både ægteskabet og hendes egen opholdstilladelse. Til min egen fars begravelse vil jeg holde en tale. Bare en kort tale. Det fortjener han. Min familie boede langt inde i landet bag dæmningen bag byen. Skive op midt i intetheden med sine høje siloer og stationsbygningen med over 12 afgange om dagen. Togene kørte til både København og Hamburg. På min side af dæmningen lå alle de små landsbyer. Nørøerum hed den flække, vi boede i en forstad til mørket, klemt inde mellem utallige andre ligegyldige småbyer. Jeg tror ikke, det er godt for nogen at være der i længere tid. Der var så meget død overalt. Hver eneste dag fyldte dødsannoncerne en hel side i avisen. Min far læste folkebladet bagfra, og de var noget af det første, han slog op på. Han læste dem nogle gange højt for os. Nu er den og den død, og nu er den og den død. Men det var ikke døden i sig selv, der var det værste. Det værste var, at sorgen ikke kunne finde hjem. Det var som om den blev inde i folk og gjorde noget ved dem. Der var helt aldrig nogen, der græd i min familie. Kun min mor. Det var til gengæld hele tiden. Men det vendede jeg mig til. Måske ville min tale kunne få folk til at græde godt og grundigt, hvis den var rørende nok. Folk bliver så sære, når de aldrig græder. Noget forsvinder i øjnene. Der skulle ligge lange ranker med hvide liljer over alt i kirken i Nørre Ørum – selvom Jonna hader dem. Hun kan ikke tåle deres spidselugt. Der skulle også tændes sterinlys valteret. Der ville i det hele taget være meget at forholde sig til, selvom det ikke ville ændre på, at den lokale bidemand nok vil komme en halv time for sent med kisten. Hans rustvogn, en tvivlsom Volvo 940 uden partikelfilter, ville gå i stå på landevejen. Det er sket så godt som hver eneste gang, der har været begravelse i Nørre Ørum. Så ville kisten ende med at blive leveret af en mand i refleksvest fra Dansk Autohjælp, og Ben Graver ville stå nede ved våbenhuset, trække hænderne op af lommerne på sin kædeldragt og tage imod kisten. Bagefter ville Ben Graver i følgeskab med manden fra Dansk Autohjælp drikke en enkelt guldøl fra køleskabet af hans redskabskur for gammel venskabs skyld. Ben Graver skal jo et godt stykke ned i jorden, hvis myndighederne ikke skal komme efter efterfølgende. Men alt det har Ben Graver styr på, og hvis min far døde i morgen, vil jeg alligevel sætte min lid til de mennesker. De er rutineret i Nørre hvad angår døden. Og hvis man er død i Nørre er man ikke engang død. Det hedder enten, at man er gået herfra eller er død. Man bukker endelserne af på ordene i Nørre og, og de alvorligste ord bliver nærmest kastet op. Det er ikke dialekt, det er det modsatte. Et mistet sprog. Henning Antonsen er den lokale præst og gavet i begravelser, og så han berygtet for en gang at have kuppet menighedsrådet. På et tidspunkt var byen ved at blive en højborg for nogle tilflyttere, der tog på bibelcamping og den slags. Det havde vagt Henning Antonsens mistanke, da de begyndte at komme i kirken hver søndag op til et menighedsrådsvalg. I stedet indsatte Henning Antonsen tre galninge i menighedsrådet, så han selv kunne lede kirken uden brok. Hvis min far døde i morgen, vil Henning Antonsen foreslå de tre salmer, som han altid vælger hvad enten det er bryllup eller begravelse. Jeg vil på forhånd have bedt ham om at slukke teleslyngen, så bedste, der har høreapparat, intet ville kunne høre, men han ville stedet afvise at gøre det, for alle har ret til at høre Guds ord, og han ville stå og messe det samme, han siger til alle begravelser, at afdøde var en særlig mand, og forkynde med sin lyse stemme, mens hans Adams æble følger ordene op og ned. Kære far, kunne jeg starte min tale. Og allerede der vil Jonna nok viske et eller andet til farbror. Det plejer hun.